Er det honning? Det er honning, jeg er lige godt i gang med her. Det er lidt vildt. Det skal vi altså lige fra. Hvad er det, du skraber af? Det er vildt byg med laver. Nå. Ellers så klipper de det hele sammen. Ja. Det er virkelig godt. Der er også godt med ølene på vej her. Og laver nede i os. De er flyttet op i øverste kasse. Det var den, du skiftede her den anden dag, ikke? Jo. Der er godt gang her også. Det er et rigtig stort sted, det her. Det er ikke bare honning, det der.